Jeg vil gerne bevise, at a mærke af x er lige med f af x. Til det der skal vi bruge arealfunktioner, så det vil jeg også gerne fortælle lidt om først. Her har vi x-aksen, og her har vi y-aksen. Hvis vi så tegner en rektangel på x-aksen her, og finder et område, som vi gerne vil finde arealet af, det kunne eksempelvis være det her, som jeg skal levere. Og det her, det skal i x-aksen i punktet 1. Det her 2, og det her, det kunne fx være 7. Og det her, det er også 1. Og vi ønsker simpelthen at finde det her areal her. Og så kan vi sige arealet til 2, fordi det er der, hvor den går til fra starten og til 2. Så jamen, arealet til 2, jamen det må så være 1. Fordi værdien imellem der er 1. Hvis jeg vil sige, at for eksempel hvis vi har en herinde ved 5, og vi ønsker at finde det areal, så siger vi arealet til punktet 5 på x-aksen. Jamen det må så være 4, fordi fra starten af til 5, der er der 4. Det her, det er lidt viden om arealfunktioner, som vi så senere skal bruge til beviset for a mærke af x er lige med fx. Hernede har vi en anden graf. Hvis vi nu tegner en graf her, sådan der, og laver en retning der, der. Så har vi vores funktion her, som hedder f, og vi ønsker måske at finde arealet af det her stykke. Så er det ikke ligesom vi havde før, hvor det var en rektangel, hvor det alle sider er lige. Nu har vi altså den her graf, der går lidt anderledes her. Vi skal prøve at finde ud af, hvordan vi så finder arealet af den her skraverede figur. Det gør vi ved, for eksempel, så kalder vi det her punkt for a. Vi kalder det her punkt for x0. Og så har vi x0 her, plus et lille stykke. Det lille stykke, det kan vi så kalde x0 plus h. Det er altså h, der er det lille stykke ekstra her. x0 skær grafen herop i et punkt, som har koordinatsættet x0, f af x0. Og det punkt, hvor den skærer herop på vores x0 plus h, den hedder så x0 plus h, f af x0 plus h. Hvis vi så bruger arealfunktionen nu, som vi lærte herfra, i vores nye graf, så kan vi så skrive, at altså vi kender jo hele det her stykke, og vi kender også hele det her stykke. Så hvis vi nu skriver a til x0 plus h, det er altså herfra til det der, og minuser det med det her stykke, men så må vi jo finde det her. Så vi minuser det simpelthen med a x 0. Nu kunne vi så være interesseret i at finde ud af, at finde noget, der er større og mindre end vores areal her. Det er en god idé, vi får. Og hvis vi nu lige skriver den her op igen, ax0 plus h minus ax0, jamen så kan vi simpelthen dele den her op i yderligere 2 dele. Hvis vi nu lige deler den over her, og vi forestiller os, at den går op, så det også giver en rektangel her, så har vi både noget, der er mindre end vores graverede stykke, og det er det her stykke her. Vi har også noget, der er større, for det er hele det her stykke her med, det her luftstykke, som ellers ikke er med. Og arealet af dem, det kan vi finde ved at sige, vi kender arealet for en rektangel, det er længde gange bredde. Og her der har vi altså en bredde, der hedder h, og en højde ved for eksempel den store her,
noget, der er større end vores skrevet areal. Det er jo så x0 plus h. Nej, f af x0 plus h, fordi det er vores y-koordinat. Så det skriver vi altså her. Vores skrevet areal er mindre eller lige med vores store areal her, som er h gange f af x0 plus h. Og vores skraverede areal må altså være mindre eller lige med h der gange vores y-koordinat til det her punkt. Det er altså f af x0 h kan ikke være lige med 0. Det kan vi skrive sådan her. Og når h ikke kan være 0, så må vi altså dividere med h på alle de her led her. Så det vil vi gøre nu. Hvis vi dividerer med h her, så forsvinder det bare, så det kommer til at stå f af x0. Og det er så lige med... Nej, det er mindre eller lige med vores areal af det skraverede stykke plus h minus a x0 divideret med h, som vi gerne vil gøre. Og det er så mindre eller lige med h'et, det forsvinder her, så det kommer bare til at stå f af x0 plus h. Og nu bemærker vi så noget, for vi har nemlig en gammel viden, som siger, at hvis vi har f-mærke af x0, jamen, og vi vælger, at h går mod 0, så har vi, at f x0 plus h minus f af x0 divideret med h. Det her det er altså den gamle viden, vi har. Det er lige med f-mærke af x0. Og det kan vi så bruge, fordi at vi opdager, at det minder om det her led. Vi har nemlig f x0 plus h af x0 plus h minus f af x0 af x0 divideret med h. Så vi kan omskrive det her stykke til, nu er det så ikke f af x0, men a mærke, eller f mærke af x0, men a mærke af x0. Så det skriver vi om nu, så det kommer til at stå f af x0, det er mindre eller lige med a mærke af x0, og det er så mindre eller lige med f af x0. Grunden til, at den her hedder f af x0, det er fordi, vi har jo valgt at lade h mod 0. Det kan jeg lige skrive her. Det er en betingelse her, og det bliver det jo så også hernede. Nu opdager vi så, at på begge sider af a mærke x0, der står der altså f af x0 og f af x0. Det er altså både større end f af x0, og det er mindre end f af x0. Derfor kan vi fjerne dem her og lave et lighedstegn. Så det kommer simpelthen til at hedde a mærke x0 er lige med f af x0. Og det var jo det udtryk, som vi ønskede at finde. Så herved har vi så bevist, at a mærke af x0 er lige med f af x0. Sassy, hvad er din kode til computeren? A-O-W. B-O-W. Og hvad så? I-E-N.